beskrive sig selv som perkerudgaven af Amalie Skram, og hvorfor lige Amalie Skram, eller rettere, hvorfor lige Constance Lange? Og det var dig, Daisy. Det var dig, der var den unge kvinde, og du er så perkerudgaven af Amalie Skram. Eller, nu ved jeg jo, det er du ikke, du er til at mere, og du er så uendelig meget andet. Men hvad, og nu må jeg citere dig fra weekenden. Hvad i alverden får en 18-årig kvinde til at sige sådan, når hun læser Constance Ring, at jeg er perkerudgaven af det her? Jeg blev anbragt som 17 år gammel, fordi jeg blev udsat for det, man kalder for æresrelateret vold og ekstrem social kontrol. Altså som følge af, at jeg havde afghanske rødder og havde et afghansk minoritetsmiljø, som stillede urimelige krav til, hvordan jeg som ung kvinde skulle gebære mig ad. Så havde jeg som storebror, der følte, det var hans opgave at være min stedfortræder nu, hvor vores far var gået bort. Altså min fars stedfortræder, ikke? Så da jeg blev anbragt som 17 år gammel, så vidste jeg meget, meget tydeligt, hvad det var, jeg sagde farvel til. Jeg sagde farvel til, at nogensinde kunne få en sød dansk-afghansk fyrs familie på bejlerbesøg, fordi man ingen kommer på bejlerbesøg hos en ung kvinde, der engang stak af hjemmefra, som det hedder så. Man er ikke blevet anbragt, man er stukket af hjemmefra. Ingen ville nogensinde have noget at gøre med min familie, så mit opgør med volden havde også en direkte konsekvens for de yngre kvinder i familien. De blev også dermed stigmatiseret udstødt. Og så, ikke nok med den sorg over at skulle vinke farvel eller flygte fra mit ophav, så skulle jeg også finde mig selv til rette som en ung kvinde 18 år gammel i Danmark og i gymnasiet. Så jeg var sådan i Limboland og havde ikke noget sted at kunne orientere mig hen imod. Og så var det der, at jeg havde en ekstrem kærlig og opmærksom dansk lærer i gymnasiet, Pia Ort, som jeg skylder meget. Pia opdagede nemlig min ensomhed, og så kom hun en dag, og så siger hun, prøv at jeg synes, du skal læse Amalie Skrams Forråd, og så gav hun mig den, og så gik jeg hjem og læste den, og hulkede, fordi jeg kunne ikke min mor. Jeg kunne genkende min mors tvangsægteskab, i hendes første ægteskab. Jeg kunne se min mors lidelser, og så gav hun mig Constance Ring. Og så hulkede jeg endnu mere, fordi jeg kunne så genkende mig selv, at den her kvinde, der nægter at indordne sig samtidens normer for en anstændig kvinde med bedre borgerskab, hun kan ikke holde ud hykleriet, der gennemsyrer samfundet med, at man eksperimenterer med underklassens døtre, piger, og man bruger dem, som man vil, og så gifter man sig med de pæne piger fra de gode familier. Hun er bare til sidst, så ender hun jo med at tage ned af sig selv, fordi det er så ulideligt for hende at være der, hvor hun er. Og jeg har jo aldrig heller nogensinde lagt skjul på, at jeg har haft en meget, meget brudt baggrund, og jo også har haft et mislykket heldigvis selvmordsforsøg. Og det er ikke, fordi jeg læste Constance Ring, men den her sorg over at være en kvinde, der tilhører ingen steder. Når vi snakker om at tude, så når jeg læste din biografi for nogle år siden, og læste om, hvor ensom og hvor alene du faktisk havde været. Og det der med, at vi passer på børn, indtil de bliver 18, og du bliver taget ud af den sammenhæng, de eksisterer i, og så pludselig står helt alene, og når de er 18, så har du ikke noget til at tage sig af længere. Og du var helt alene, og du mistede din lejlighed og sådan noget. Der tudede jeg. Der hvor vi skal hen, det er vel, at hvor meget styrke, der skal til for at bryde. Og det er jo det, som Winkmann gør, og jeg vil så sige, at hvis jeg har mulighed for at kalde det et kado, synes jeg nok er en underdrivelse. Altså det er en virkelig fin bog, ikke? Og den læste jeg i går, og jeg vil sige, at jeg blev meget betaget af at læse om, hvor fantastisk denne Bertha var, og hvordan at hun også formår at være sin egen. Hun maler, og hun kan male, og hun har et talent for at male, og hun har gået i skole, og hun har lært alle de danske. Men hun er virkelig sin egen, og tør være sin egen. Der er sket så mange ting de sidste par år, der faktisk har givet plads til, at man tør vise kvindelige kunstnere. At det ikke er pinligt, at man faktisk, fordi der er masser af kvindelige kunstnere, der burde have fået udstillinger på dansk, men som ikke har fået det. Fordi at det var ikke ligesom, det var ikke helt fint nok. Altså den der mangel på accept
har jo ligget tungt over kunstlivet i Danmark. Det her billede symboliserer jo alt det, som kvinden forventes at leve op til. Den pure unge kvinde. Den uberørte kvinde. Den artige, anstændige, dydige kvinde. Den kvinde, som jo på en måde også er ikke forurenet af syndige tanker. Og så alligevel så har hun bare et blik, som jo siger, du kan tænke, hvad du vil om min jomfruelighed, min dydighed, men jeg ejer mit blik. Jeg ejer blikket på verden, som jeg netop gerne vil se. Der er en stor styrke i det, at kunne sige, at man på den måde tager ejerskab over noget, når alt andet omkring en ellers skriger til himlen omkring, med hvordan man indordner sig. Og det synes jeg var meget så fint, fordi den hvide farve har vi jo symbolsk stor historie for, men i den afghanske kultur er den jo enormt meget også afgørende for, altså den hvide farve, den hvide brudekjole, det hvide lag, det sådan hele det fortiden, der er som et blankt stykke papir, det vil sige, du har ikke lavet noget som helst med det modsatte køn. På den måde er det jo så mange ting. Og jeg faldt for det her maleri fuldstændig første gang, jeg så det, fordi jeg kunne jo egentlig et eller andet sted se den 8-årige Getty, der ser sin storsøster blive gift og få det her store prinsessebryllup. Men jeg var dybt ulykkelig, og jeg tænker, det er som 8 år gammel. Det her, det er jo for vildt, ikke? Men alligevel kan jeg godt mærke, der er et eller andet galt. Hvorfor er det, hun ikke smiler? Hvorfor er det, hun ikke må smile? Fordi hun skal helst ikke se glad ud for at forlade sin familie. Og det blik, det gør op med, at man skal se trist ud som brud på sin bryllupsaften i den afghanske kultur. Jeg håber, det sådan giver mening for jer. Og i mit hoved, så giver det jo sådan det her kultursamstød, der sker, når jeg ser det. Jeg synes, I alle sammen skulle gå hjem og søge på det. Det er ude at ses forsideinterview med Vibeke fra år 2007. Jeg mener, det er i januar. I kan selv høre, hvor mange gange jeg har læst, ikke? Jeg ved jo ikke, hvem Vibeke er, men jeg kan se forsiden. Det er Showtime. Det er lidt ligesom ordet, der opsummerer mit liv i de her år, hvor jeg har levet et ekstremt dobbeltliv. Jeg har gået i skole, jeg har været den her velpolerede, velfungerende pige, og så er jeg kommet hjem til elendighed, ikke? Så begynder jeg så at læse i det, og så er der så på et tidspunkt, hvor Vibeke fortæller om to episoder i hendes liv, der har været formende for hende. Det er det ene, at hun havde en ven, som hun ikke evnede, eller hun følte, at hun ikke evnede at række ud til ham i tide, og han endte så med at begå selvmord. Og det var enormt hårdt for Vibeke, at hun bebrejdede sig for, at sådan havde hun gjort nok. Og det andet, det er, at hun fortæller om mine medarbejdere, hun har, som bliver ved med at græde over et forlist forhold, som hun så siger, tag dig nu sammen. Ikke? Nu går du hjem, og så tuder du et par dage, og så kommer du igen. Og den her kombination af skrøbelighed og samtidig styrke, råstyrke, sådan til at sige, man må op, og man må få det hele til at fungere igen. Der havde det sådan lidt, det var akkurat det, jeg havde brug for. For der var ikke nogen, der fortalte mig det. Der var ikke nogen på den her institution. Der var ikke nogen omkring mig. Der var ikke nogen gymnasielærer, som senere, da det var, så jeg mødte piger, der var den eneste, der så det. Der var ikke nogen, der fortalte mig, at livet er lige dele råstyrke og grundlæggende porøsitet. Og det går hånd i hånd, og vi får altid at vide, du ved, det er enten eller. Og jeg er sikker på, at hvis vi havde været oppe i hovedet på Bertha, så havde vi kunnet mærke hendes lige dele råstyrke, men også hendes lige dele sorg over, at det ikke kunne passe ind. Fordi det er en sorg. Det er en sorg at ikke kunne passe ind i den kategori, man på en eller anden måde er formet til at kunne passe ned i. Og det mærker jeg jo især på mine medsøstre, som har minoritetsbaggrund, som mig selv, som tager en anden vej. Vi lider alle sammen det samme afsavn af, vi leder efter et hjem. Og af og til så finder vi et hjem i et andet menneske. Men det er jo ikke det, der er tanken med vores kamp, vores
mening med den kamp, vi gennemgår, som Bertha og som Amalie Skram og som Tove også gik igennem, det er jo at sige, at vi på en eller anden måde skal finde vores eget sprog. Og det tager en generation eller to. Mm.